Denne tanke med hinanden. Det er meget hjertet. Jeg kan få noget godt. Jeg kan jo rigtig godt lide, at jeg er til andre kende. Men nu kan lige tage en lille pause. Og nu skal jeg bruge jeres drøftelser om planeten. Så, derfor. Velkommen tilbage, Lotte Rose. Du har siddet og lyttet med i hele konferencen, og jeg kan jo godt lide, du var lidt ydmyg, synes jeg, da du præsenterede dig før, du kaldte dig undervisningsordfører eller sådan, ikke? Men du er jo også en børneordfører, og en kommunalordfører, og socialordfører, og trivselsordfører, og det er jo politikområder, som flugter fuldstændig med dagsordenen her. Fordi det er jo ikke bare det der med, at skolen skal føre over i fritidslivet. Det er jo alt det der, som rimer, og ligeledes Karoline Torp, forsknings- og uddannelsesordfører for Moderaterne, og Maja Villadsen, Enhedslisten, børneordfører, familieordfører, forskningsordfører, uddannelsesordfører, undervisningsordfører og ungeordfører. Godt, du kommer tilbage fra barsel. Se, vi har jo haft nogle utrolig inspirerende og interessante oplæg, og vi har hørt fra inspirationspanelet her, at der er behov for også lidt indflydelse oppefra, ikke? Og det er til måske at hjælpe til at gøre kagen større og spille bolden rundt, eller hvad vi nu skal kalde det, sådan så vi får øje på de gode tilbud, også selvom der ikke er i tidskontrivs allerede i udgangspunkt. Hvad tænker du, Maja Villadsen, når du hører sådan ønsket her fra panelet? Samstemmende om noget hjælp? Jamen, jeg får sådan lidt blandet følelse af, at jeg sidder nede bagved og lyttet med, og på den ene side så er det jo så fantastisk at høre om alle de oplevelser, fællesskaber, muligheder, som vores fritidsliv skaber for børn og unge hver evig eneste dag. Og det kan jeg skrive under på, min egen lille dreng, han skal til gymnastik her kl. 4:15, det er som hans far i dag. Altså det er så vigtigt, men jeg bliver også enormt ramt, når der bliver sagt, det er surt at være spejder i november, når man ikke har varmt tøj på. Så der er jo nogle barrierer, som vi kan være med til at gøre noget ved inde på Christiansborg. Måske ikke tøjet helt i sig selv, men vi kan jo skabe nogle rammer for nogle af de børn, der er i de familier, der er så udsatte, at det der med at komme til en fritidsaktivitet, det er helt uoverskueligt. Rigtig mange kommuner, aktører, mange gør rigtig meget i forvejen. Men jeg tror, vi skal tage en større snak om det på Christiansborg og se på, om man ikke kunne mindske de barrierer, der er. Fordi i dag kan det være en kamp at få lov til at få betalt det der kontingent. Og bare det at skulle ind, måske over en kommune eller noget andet, det er jo svært i sig selv. Og måske også svært, hvis du skal have en underskrift for nogle forældre, som slet ikke har ressourcer eller kan rumme det i hovedet. Så der er altså noget for mig at se, som er enormt væsentligt for den mest udsatte gruppe unge, som vi ikke har løst endnu. Der er rigtig gode initiativer, jeg vil også rose regeringen for nogen, men jeg mener, at der mangler noget. Og det er ligesom det, jeg går mest op i, det er den gruppe, som slet ikke kommer med. Men der er også den brede gruppe, som sidder her på. 5,5 timer om dagen. Konkurrence, det er sofaen og skærmen. Ja. Du adresserer jo lynhurtigt som den økonomiske barriere, og der kan man jo sige, at enten så kan man sørge for, at der ikke findes børn og familier med fattigdom, det kan være den ene vej, men den anden vej kan jo også være afbødet. Det er jo noget, som Roen for eksempel arbejder med, som vi hilste på lige før. Kunne du ikke se nogle greb til at dyrke noget af det der sådan civilsamfundstilgang, altså at man introducerer hinanden til, ved du hvad, jeg går til dans, det tror jeg bare er noget på bare, skal du ikke med på torsdag, altså kan vi gøre noget for at lave den der kulturelle forandring? Helt bestemt, og det sker jo derude hver evig eneste dag. Broen er jo fuldstændig fantastisk, men det er også lidt en tragedie, at vi har behov for et initiativ som Broen. Jeg tror på, at der er behov for, at de voksne, som møder børnene i dagtilbud, i skoler, kan pege på og sige til vores foreningsliv, der er nogen her, som nok ikke kan komme afsted selv. Skal vi ikke sørge for, at det bliver betalt og ordnet, så det kan lade sig gøre. Og der så måske er nogle frivillige, der hjælper dem derhen. Og det er måske lidt svært, fordi hvem betaler så, og hvordan gør vi det, men en struktur skal der findes, for det kan ikke være rigtigt, at vi hører, hvor stor regional og lokal forskel der er, og vi ved, hvor stor forskel der er socialt på, om børn kommer til fritidstilbud eller ej.
Man kan jo også sige, at det er ligesom alt muligt andet, ikke? Altså hellere rig og rask end syg og fattig og sådan noget der. Altså ser du det ligesådan som, at det her, det er et A- og B-hold, og så er det meget svært med det B-hold, eller hvad ser du? Jo, på nogle måder, altså, og tallene taler jo deres tydelige sprog i virkeligheden, at dem, der har overskud, de skal nok komme til fritidsinteresser, og de skal nok få et langt lykkeligt liv. Dem, vi skal være bekymrede for, det er dem, der ikke naturligt kommer ind i det. Og nu vil jeg ikke bruge tid på at fortælle for langt om min barndom. I skal ikke være bange, men jeg har altså lige brug for at fortælle. Jeg var en af dem, der dybest set græd, da der blev indført SFO'er. For jeg voksede op før SFO'ernes tid. Jeg var den dygtige og søde pige i skolen. Jeg passede mine lektier og var ellers bare meget tilbageholdende. Og i min fritid så gik jeg på Dyregården Thomas i Hjørring, hvor vi fik lov at passe svin og køer og ride en lille smule. Og det der med at komme ind i et helt nyt fællesskab, hvor jeg ikke længere var fastholdt i de roller, der var i skolen, hvor jeg kunne lov at være en helt anden Karin, der godt kunne være vild og svine mig til. Det var så fantastisk, så derfor var jeg så bekymret, da man indførte SFO'eren, fordi man lige pludselig var fanget hele dagen i det samme miljø, hvis man så ikke lige følte, at man følte 100% godt tilpas i skolen. Så netop muligheden for bare at komme over noget helt andet, det synes jeg er så altafgørende, at alle børn får lov at opleve at komme over et sted, hvor de også bare er i deres S. Men jeg vil bare lige sige, at jeg er meget enig med mig, og noget af det, jeg går rigtig meget op i, det er netop brobygningsdelen. For tilbuden er jo derude, og lige nu kommer der også tiltag fra regeringens side, hvor vi sørger for, at det bliver nemmere, man kan overkomme det økonomisk. Men det er jo ikke godt nok at sige, nu kan du jo bare melde dig ind i en fodboldklub. Det er jo der, vi har brug for alle de her brobyggere. Det er jo det helt centrale, at der er nogen, der kommer og tager en i hånden og siger, vi bliver lige ved med at hjælpe dig, indtil du er kommet ind i det her nye fællesskab. Så den del mangler, og i det hele taget, så noget af det, jeg selv går meget op i, det er jo at få skabt meget bedre rammer for alle de frivillige organisationer, som har budt ind på opgaven, som meget gerne vil være med til at hjælpe dem. Og du glemte at nævne, at jeg var civilsamfundsordfører. Jeg blev reduceret til, jeg kan ikke huske, uddannelsesordfører. Så det siger jeg lige selv her. Jeg har at skrive civilsamfundsordfører. Så tager det mange sekunder, og så glemmer jeg det aldrig igen. Men den der pointe med, at jeg kan lige før, at vi søger herreløst ansvar, det lægger vi altid over ude på skolen, fordi det der dem, der har kontakt med børnene, håber vi indtil andet sker, ikke? Og jeg må sige, at nogle gange så er det jo sådan, at når man spørger Christiansborg-politikere, så er det kommunernes ansvar. Og det kan også godt være, men kunne vi gøre noget for at lave den der brobygning endnu tydeligere? Altså kunne vi sige, jamen det kunne da godt være, at vi skulle skrue lidt op for de dygtige fritidspædagoger, klubpædagogerne, altså nogen, som var rigtig skilled, eller hvad tænker du? Ja, og nu skal jeg jo passe på med at stå her og love og bruge en masse penge, men noget jeg selv taler varmt for, det er i det hele taget, at vi får lavet en klar strategi fra vores side, hvordan vi inddrager alle de frivillige foreninger, og den skal jo så implementeres ud i kommunerne, men de skal ligesom holdes ansvarlige for, at de faktisk kigger på de tilbud, der er, og de sørger for at række ud hver gang og sige, her kunne vi godt gøre noget andet. Og lige nu er det et område, der er sådan lidt på må og få, og igen, der er allerede flere, der snakker om, det er svært at få finansiering osv. Hvis der blev lavet en strategi, så den enkelte kommune vil jo også få øjnene op for, at vi bliver måske nødt til at sørge for lidt finansiering, for den her gruppe, den her forening er faktisk super vigtig for, at vi kan løbe ned ad det her spor her. Så der er noget strukturelt, og der er selvfølgelig også andre steder, man kan komme med indsatser. Nu snakker jeg meget om frivilligheden, fordi noget af det kommer også til at kræve selvfølgelig investeringer, og man kan bygge. Ja, og nogle gange så er det nemlig ikke nogen gift med en investering, fordi vi ved jo alle sammen, hvis man trives godt i sine fritidstilbud, så er der alt muligt andet, der vokser med sig. Hvordan ser sådan en debat ud? Altså, I står her og er sådan nogle gode mennesker, og sådan nogle gode repræsentanter for os alle sammen, tænker jeg på den her dagsorden om i Folketingssalen. Hvad søren står der i vejen for, at vi får lavet nogle rigtig gode aftaler om, at vejen til trivsel går igennem rigtig gode fritidsoplevelser? Vi skal jo bare have nogle flere mandater, så vi kan få flertal for at gøre det til virkelighed. Det jeg vil sige, var de gode argumenter, altså der, hvor man kan møde med nogle andre, som ikke er ens selv. Altså hvad er det for nogle tungtvejende argumenter? Ja, det synes jeg, vi er fuld gang med. Det også jeg havde glædet mig sådan til i dag, for jeg synes bare i forhold til for 5 år siden, at vi vil virkelig at skabe en bevægelse, hvor vi står sammen og presser på en helt anden måde. Så det skal vi bare blive ved med. Og jeg har jo et ønske om, at vi kan lykkes med de forskellige ting. Altså at vi både få styr på en grundfinansiering til vores foreninger. Altså det er simpelthen, jeg er så gal over, jeg nu for andet år har siddet over i Socialministeriet og kæmpet for at få en grundfinansieringsmodel på plads, fordi der er bare for mange organisationer, som skal bruge for meget tid på at søge igen og igen på noget, som vi bare burde tage ansvar for her på Christiansborg. Det er den ene del. Den anden del er så hele den her diskussion om, hvordan
åbner vi også dørene for de børn, som ikke har forældre, der kan hjælpe dem. Der tror jeg jo på, at det at have stærke fritidsinstitutioner, altså have rigtige fritidshjem, have rigtige klubber, hvor pædagogerne også har tid til at følge børnene over til aktiviteterne, som man jo tidligere havde, men som vi jo bare har skåret væk, fordi man har sparet over 2 milliarder på vores fritidsinstitutioner bare de sidste 10 år, som den ene del, og som den anden del at sige, hvis vi virkelig gerne vil have, at børn og unge ikke er låst i en kasse, men kan være gode til mange forskellige ting, eller kan få lov til at prøve alt muligt og finde ud af, det her kan jeg godt lide, det her kan jeg ikke lide, så er det jo også vigtigt, at vi har en høj kvalitet i vores fritidshjem. Og jeg drømmer jo om, at vi skal have fritidshjem, som går op til 6. klasse, fordi det betyder noget, at man ser børn på tværs af alder, så man ikke hele tiden måler sig kun med dem, som man er lige så gammel med, men man kan se op til nogle store, der kan noget, man ikke selv kan endnu, men også, at der er forskellige værksteder. Og vi går jo Radikale Venstre ind for, ligesom vi har fag i skolen, så burde vi også have lige så store ambitioner for, hvad er det for nogle værksteder, man møder på fritidshjemmet. Altså der skal der alle steder være en mulighed for at kunne bygge med træ, der skal være mulighed for at lave rollespil, der skal være mulighed for at lave musik, der skal være mulighed for at være i køkkenet, sådan så man får lov til og bliver udfordret til, hvis man er den, der altid spiller fodbold, så er det måske meget godt en gang imellem at skulle ind og prøve at bage boller, fordi vi har brug for at se hinanden i forskellige situationer. Jeg tror, alt det, der I snakkede om med, at man bliver set på som en nørd, og det er meget svært at få lov til at være anderledes. Hvis alle børn hele tiden er anderledes, så er det heller ikke så mærkeligt at være anderledes. Jeg er blevet spurgt om, så forberedelse her er en meget dygtig opvækstholder, og et spørgsmål, som jeg videre til jer. Altså, hvor bor økonomien til det forebyggende? Nu så vi Maja Pilgaards graf her, hvor allerøverst står der så fravær af kriminalitet. Og det er vi jo alle sammen begejstret for, som kan henføres til, at man faktisk har noget rigtig dejligt at lave i et fællesskab, som er konstruktivt og i hvert fald ikke destruktivt på den anden side. Men når man sådan kigger på jer, hvor er det så? Fordi det er jo lidt underligt med den store variation af ordførerskab, men det er også illustrativt, at det kan hurtigt falde ned i mellemstolene. Hvad tænker du? Jamen, jeg tror, at sikkert også, der står her ved panelet, vi kan nok godt blive enige om, at forebyggelse tæller ikke så meget, som det burde i økonomien. Finansministeriets regnemaskine, den er meget firkantet. Og det kan man nogle gange godt ønske sig anderledes, men det er ikke noget, man lige går op med, og det er jo derfor, det tit bliver svært at sige, jamen det her er jo en investering, pengene kommer igen, men sådan har den aldrig regnet, og det er virkelig noget af en opgave, vi er på med at få det til at regne anderledes. Men jeg føler også her, at der er et opbrud. Man opererer jo meget med sociale investeringer derude. Vi har den sociale investeringsfond, hvor man netop giver penge og siger, skal vi ikke lige se, om det var en god idé at sætte penge ind her? Og så har de mulighed for at se, at om 10 år sparer vi faktisk rigtig meget. Jeg kunne jo godt tænke mig sådan helt idealistisk, at man bare kiggede på, at det skabte et bedre liv. Men det bliver lidt for fluffy og lidt for hippieagtigt, og det kan jeg også godt forstå, for der skal også være styr for pengene, og det er jo derfor, jeg godt kan lide tanken om de sociale investeringer, hvor man også på en eller anden måde får et mål med at sige, ja, vi kan faktisk godt se, at det betaler sig. Og jeg håber, at det er en bevægelse, der spreder sig, men jeg kan jo mærke, at den har fået mere og mere medvind de seneste år. Og vi har jo også lige sat et stort beløb af til den sociale investeringsfond, netop i forhold til at få unge med ud i fællesskaberne igen. Så en eller anden bevægelse, der mangler råd? Jeg blev valgt til Folketinget i 2011, og efter et par år, så var jeg simpelthen så deprimeret over, at jeg havde den der oplevelse af, at hver gang jeg går ind i Undervisningsministeriet, så ved man bare, at det bliver sådan en middelmådig aftale, fordi man ikke vil betale det, som det koster. Og så havde jeg mit, lad os bare kalde det sådan Emma Holten-øjeblik, hvor jeg mødtes med alle mulige økonomer, og sådan, hvordan kan vi lave økonomimodellerne om, indtil at en af landets førende økonomer så sagde til mig, man kan bruge et helt politisk liv på at prøve at lave regnemodellerne om, man kan også bare træffe de rigtige beslutninger. Og det er jo så det, der har ført til, at jeg og vi i Radikale Venstre har lavet det her børneløfte, som koster 15 milliarder om året. Det lyder af sindssygt mange penge, hvis man kigger på, hvor meget vi sidder og forhandler om i en finanslov, men i forhold til, hvad vi er i gang med at bruge på sikkerhed og forsvar, altså så er det jo bare en beslutning. Altså alt er jo prioritering, og derfor kræver det jo bare nogle politikere, som vil sætte de penge af, det koster. Og det handler jo om at sige, jamen hvis vi synes, det vigtige er, at vores børn møder uddannede pædagoger med høj kvalitet i vores børnehaver, hvis vi vil have skoler, hvor at lærere og pædagoger har materialer til at lave en undersøgende undervisning, hvis vi vil have fritidshjem, som går op til 6. klasse, så er det jo bare en beslutning, vi kan træffe. Altså vi behøver ikke lave regnemodellerne om, vi kan også bare sige, at vi synes, det her er så vigtigt, at det er det, vi lægger ind i vores økonomiske plan. Jeg
Jeg vil ønske, at jeg deler samme optimisme, og jeg tror simpelthen, der skal gøres noget ved det finansministerie, hvis vi for alvor skal satse på at investere i vores børn og unge. For hver gang man går derover, og det har jeg haft fornøjelsen af i en del år at gøre, så kigger de på en med sådan håbløst suk og siger, at det er jo en kæmpe udgift. Men virkeligheden er jo, at vi investerer, når vi gør noget for vores børn og unge. Det betaler sig igen så mange gange. Både selvfølgelig i livskvalitet, men jo også i alt det, man kan forebygge, når vi sikrer, at børn og unge får et godt liv og et godt fritidsliv. Og derfor så tror jeg, at vi bliver nødt til at holde fast, og derfor er jeg så glad for, at du siger, Karin, i dag, at I også er optaget af det, fordi min fornemmelse har været, at vi er gået lidt i stå med den snak om, at hvad betyder sociale investeringer i virkeligheden, men det synes jeg, vi skal have gjort noget ved, fordi vi skal prioritere i fritidspædagogikken, og særligt synes jeg, vi skal gøre noget for de udsatte børn og unge. Og det er der, hvor jeg kan glemme det revolutionære i Enhedslisten. Stadigvæk, at vi skal have gjort noget ved de regnemodeller, der er fleksibliseret. Men din barndom er ikke særlig lang, så det er bange for, at vi faktisk ikke rigtig kan vente på. I hvert fald ikke her i dag, det her forsamling. Så nu vil jeg spørge jer til, I har haft nogle drøftelser med nogle interessante og begavede mennesker, som I ikke har mødt før. Og I har sikkert kommet frem til noget, som kunne inspirere politikerne heroppe, hvis ikke vi kan vente på, at Finansministeriets regnemodel er lavet om. Det er jeg bange for, at vi måske ikke altid kan i hvert fald. Så nu var der en mikrofon hernede, og skulle vi præsentere? Jeg hedder Frederik Thomsen, og jeg kommer fra Vordingborg Kommune, og jeg er ansat som fritidsguide for børn og unge. Og det vil sige, at hver dag så sidder jeg egentlig og arbejder med for børn og unge i diverse fritidstilbud. Og det er jo sådan et af de her lidt strukturerede tilbud, som vi ligesom efterlyser lidt. Og jeg tror ikke, at det er løsningen at sætte dem ud til skolelærerne eller ud til SFO-pædagogen. Fordi noget af det, som jeg oplever, der er behov for, det er overblik. Så vi jo netop også lige hørt, det er ikke alle, der har lykke af at komme ud i fodboldklubben eller ude i gymnastikforeningen. Men det kan være børn, der savner at komme ud i skakklubben, eller ud i racerbilsbanen på Østmøen, eller til filmklub, eller ud og klappe grise på bondegårdsklubben. Og der tror jeg, at man risikerer, hvis man skubber ud i skolerne, at man har en lærer, som kigger ud i sin nærmeste omgivelse og siger, at jeg kender fodboldklubben, der er herovre. Så, men jeg lever til gengæld også i den hverdag, at jeg faktisk skal kæmpe for den her stilling, fordi i kommunen, jamen der vil man rigtig gerne bruge penge på noget, der gør en forskel. Der er fortorv, og der er træning og rehabilitering, og der er en ny sundhedsreform og alt det der. Så min stilling er kun et år. Så jeg lever ligesom i en hverdag, hvor jeg skal ud på et år bevise, at den her stilling kan rykke noget, og kan være med til faktisk at gøre en forskel for børn og unge. Og jeg skulle ellers lige love at hilse for, at sådan en fritidsguide-stilling her, sådan en brobyggerstilling, den er sindssygt kompliceret, fordi at jeg har sådan en slags mellemrumsspiller. Så jeg skal ligge mellem kommunen, jeg skal ligge mellem foreningerne, jeg skal ligge mellem NGO'erne, jeg skal ligge mellem forældrene og netværket helt vildt meget. Men det der er altså behov for, så det tror jeg, hvis man kunne være med til på en eller anden måde at finansiere ude i kommunerne, sådan en fritidsguide-stilling til 1 eller 2 eller 3, så vil man virkelig være med til at gøre det. Det er præcis den rolle der, som vi har stået her og talt om, og jeg fik jo helt dumt kaldt dig en Harry Potters fordelingshat. Men det er det, du ja. Nå, hvad tænker I om det? Ja, Tak Frederik for et rigtig godt eksempel på noget, som virker, og som vi også ved virker, fordi du har jo ret i, at det gør det jo ikke alene, at lærerne eller pædagogerne kan se, at der er behov for noget her. Der skal også være nogen, der ligesom forbinder foreningsliv og de unge, som så bliver set på en eller anden måde. Og der synes jeg, det er et helt oplagt eksempel, at man har fritidsguides. Vi kender det også som kulturvejledere ude i nogle kommuner, eller naturvejledere, som også nogle gange arbejder med børn og unge. Der er jo mange eksempler på, at det virker. Problemet er jo så økonomien, som du nævner, ikke? Man kommer ikke langt med en 1-årig stilling, man når ikke meget, så jeg håber, at det vil lykkes at få den forlænget, men der kan man jo også godt kigge ind på Christiansborg og sige, er rammerne okay? Skal vi stille krav til, at der er de her vejledere? Det kunne jeg måske godt drømme om, men man kunne også bare slet og ret sikre en lidt bedre kommuneøkonomi, så det ikke er enten fritidsguiden eller fortovene, man skal stå med som valg. Og det er bare efter du har lavet regnemodeller. Yes, klart. Så synger det. Det er jo interessant, fordi vi taler jo om i øjeblikket at tale pædagogerne op, for eksempel. Og det kunne måske være et godt eksempel på en fantastisk opgave for landets pædagoger, eller hvad man er, ikke? Men det kunne jo godt være, altså, at sige, det er
det er en stor nuance og kræver en kæmpe stor indsigt at være sådan en brobygger på tværs og forstå børnene. Vi skal jo stadig efter den mirakel, der sker, når man finder noget, man interesserer sig for. Hvad tænker du, Karin? Jeg tror stadigvæk på mirakler på en eller anden måde. Jeg kan mærke, at ændringer er i gang, og jeg er jo tilbøjelig til at give dig meget ret. Og hvis der er noget, der skulle adskille os politisk herop, så er det nok, at jeg ikke deler drømmen om, at det skal favnes i den nuværende skole-SFO-system. Jeg synes jo netop, man skal lade det komme ud og leve et andet sted. Og det ved jeg netop godt, at der følger økonomien med. Men nogle gange synes jeg jo bare i dag, at vi bruger pengene rigtig dumt. Og i virkeligheden, de penge, man giver ud til de her frivillige organisationer blandt andet, de er meget små i forhold til sådan, det samlede billede, i forhold til en forskel, de kan gøre. Og så kommer vi tilbage til regnemodellerne. Men jeg er mere på det der hold, hvor jeg tænker, at vi skal netop lave så meget varieret tilbud, at jeg ikke tror, at det kan rummes i SFO'en. Og jeg tror, at de mange børn har brug for at komme ud et helt andet sted. Så jeg vil jo netop elske, at de kunne komme i skakklubben. At man ligesom tog det der sådan helt personlige hensyn og sige, hvor er det, du kan trives hen? Fint, det er skakklubben. Og nogle af tilbudene vil det så være vildt billige, og andre vil koste penge. Men igen, så er det jo det, økonomien ligesom skulle rumme. Jeg har en hel sal fuld af begejstrede mennesker med en masse gode idéer, og vores tid er stort set gået. Men hvis man har et hurtigt forslag, der er et hurtigt forslag derovre, så lad os få det med på færdigheden. Og så er det sådan, det er. Jeg hedder Rune, og jeg er nemlig i skolelærer på den nye folkeskole. De kommer. Og vi har arbejdet 7 år med at lave folk inden for skoletid. Vi har lavet interesseklubber, og vi laver rigtig mange ting i fritid. Vores udfordring er, at det altid er en fjerde prioritet. Det er altid fløden, der bliver til det her. Så derfor er robustheden i det, og hvor lang tid det var, det er ikke så lang tid. Og vi kæmper med at få det frivillige ind hos os. Det kan vi simpelthen ikke. Måske er det, fordi vi ligger i Kokkedal, det ved jeg ikke. Men vi kan ikke få det frivillige ind. Og vi har masser af plads, fordi Kokkedal er bygget i 70'erne på en mark, så vi har masser af plads. Og masser af velvilje. Vi savner det frivillige. Jeg ved ikke, hvordan vi får det. Det er perfekt. Altså, de frivillige faktisk, jeg vil sige, hvor det dejligt det er, gik i ganske lille folkeskole i 80'erne godt, når det havde 2 skolelærer, der hed Rune. Så det er dejligt, at der er nogensinde. Men altså, de frivillige som det guld, der skal bære dem igennem. Helt kort til sidst, hvad kan I gøre for, at vi hylder de frivillige endnu bedre? Altså, dem der kender mig ved, at jeg bruger stadig på min tid og prædiker om det her område, for noget af det, der får de frivillige til at dø i dag, det er, at de bruger næsten stort set al deres tid på at søge penge og alt muligt andet, så hvis vi bare skabte bedre rammer, og der går jeg meget ind for frisættelsesdagsordenen, men bedre rammer, så de ikke skal bruge deres tid på det, så tror jeg, der er lidt flere, der havde overskud til faktisk at udføre den opgave, som de synes er spændende, for eksempel at hjælpe udsatte børn, eller hvad det kunne være. Så det var det helt korte svar. Jeg synes, det er en rigtig svær nød at knække, fordi nogle steder så lykkes det bare i stor stil, og i andre områder er det sværere. Så derfor tror jeg også, at vi bliver nødt til at have differentierede indsatser, alt efter hvor i landet man er. Men løsningen på frivillige udfordringer, den synes jeg er svær. Jeg er helt enig. Det skal være mindre demokratisk, men det er sådan set heller ikke der, jeg ser de store udfordringer. Og så tror jeg, vi skal være mere aktivistiske. Altså, jeg har jo den her kæmpe store drøm om, at vi skal begynde at lave bilfri dage, spærre dele af byen af, og så ligesom sige, alle organisationer, spejderne, videnskabsklubben, idrætsforeningerne, altså så mødes vi der, og så er vi sammen. Altså sådan, så vi får landsbyen tilbage. Fordi jeg tror, at noget af det, altså du siger det her med, det bliver det sidste, vi sådan prioriterer. Hvis vi skal lægge værdien af fællesskab, af fritid, af det at gøre noget for sjov, så tror jeg, at det bedste er jo, at man gør det. Og man kan mærke, hvor glad man bliver, og man kan mærke, hvor meningsfuldt det er. Og jo flere situationer, vi kan skabe, hvor det er, jo mere tror jeg også, vi får lyst til at gøre det. Jeg vil lige sige, at jeg er med på Lottes aktivisme og Enhedslisten. Jeg er altid med på aktivisme. Så er det både lidt aktivistisk og ambitiøst, fordi I er stor. Hvor man føler sig hjemme, pludselig oplever, at det der med at vide er præcis som mad og kærlighed, det er livsnødvendigt. Og lære forældre, som bakker op og pludselig ser verden åbne sig og finde det der mirakel. Og lære sammen med de store organisationer, altså både idrætten og
spejlerne og forstå, at de allerdygtigste medarbejdere, det er nemlig ikke bare nogen, vi kan fonde i over gangen. Det der med at være brobygger og sådan en personaliseret fordelingssat, det er jo et stort videnskab, faktisk. Der er nok at arbejde med. Tusind tak, fordi I kom og delte inspirationer. Og husk nu endelig at connecte med hinanden, sådan så at når vi mødes igen om et år, så blomstrer det der fritidsliv. Og for øvrigt så er Rejmedel med om, og der er en fest. Tak.